Jeg er død. Og med det sagt, så starter vi velkommen til næste afsnit, hvor Jørgen sidder og er overrasket over, at han er død. Imens den her helvedeshund... Jeg får lempet mit lig. Sådan der. Okay, nu skal jeg have reddet Jørgen på en eller anden måde, siger jeg, hvorefter jeg dør. Vi snakkede også om Indiana Jones, det gider vi ikke snakke mere om. Det var godt nok kort snak. Wow! Det var ikke meningen. Er du egentlig Arnold Schwarzenegger? Du er Commando? Ikke? Nej, jeg er ikke. Nej, det tror jeg sgu ikke. Er du sikker? Jeg tror, at jeg er Dolph Lundgren, tror jeg. Det kan også være, at jeg er Commando. Ja, det vil faktisk give mere mening, gør det ikke? Ja. Yeah. Men der er allerede en... Åh, du er den her crap karakter igen. Blade. Så bare den værste. Jamen, jeg, ja, han er... Men han, han smadrer det. Åh, oh, det ved jeg. Men jeg kan du... Nej, det er løgn! Begge to. Mission failed. Ja, ja, ved du hvad? Vi kører videre. Vi prøver bare igen. Jamen, vi starter bare den længste bane her. Nej, det er det ikke. Pas på, pas på. Pas på. Pas på hvad? Bum! Du er det der, mener du? Ja, undskyld. Free me! Free me! Du kan godt lige hoppe ned og så. Fuck yeah. Yeah, yeah. I got you now, Mr. Terminator. Vent lige, jeg skyder dem. Er du klar? Wow! Bum! Oh. Seriøst. Det her spil, det er jo nådesløst. Ja, men det er også sjovt. Sådan der. Og så lader jeg helt op. Hvordan? Altså, den det er Robocop, der kan det. Så jeg går ind her, og så nu sprayer jeg mig, klar? Ja, go. Åh oh, ja! Ellers så har han også... Ja, var det den der? Ja. Og hvad så? Så fryser spillet. Jeg tror vi... Nej. Oh, nej! Den kunne bare ikke lige finde ud af det. Det var mærkeligt. Det var meget, meget... Det var som om den ikke helt kunne finde ud af det, fordi det var en dør, tror jeg. Nej, ja, ja. Oh, han har opdaget os nu. Det der er han ikke. Det er han nu. Wow, pas på. Du! Åh oh, gud, altid de der wow. Tynder. Jeg kan nok tage ham. Jeg vil gerne lige have en ny gut. Jeg blæser dem bare væk, er du klar? Sådan der. Åh, oh, nu eksploderer alt. Oh, jeg elsker det. Jeg er Mr. Dread. Jeg kan ikke ramme den der, tror jeg. Åh, oh, det kører så godt. Sådan. Jamen, jeg har ikke rigtig nogen sådan... Åh, ja. Ja, okay. Åh, oh, shit. Jeg faldt ned og døde, tror jeg. Nej, jo, nej. Nej, du er lige der. Er det? Nå, no, ups, så er jeg kommet tilbage som tømmer. Som har det mest insane skud overhovedet. Han bliver også bare trykket tilbage, når man skyder med ham. Prøv at se. Prøv at se, nu står jeg stille, og så skyder jeg. Han fyrer bare tilbage. Huske, hvad kan ham her? Han kan... Han har... Ja, men hans specielle greb, det er sådan homing. Oh, oh shit, nu skal jeg passe på. Ja, vent lige, jeg kører lige her. Hvis du vil have en anden en, så kan du bare gøre det. High five! Oh. Det kan vi lige gøre, når vi banker op her. Jeg kan godt lige han bare stod og kiggede om det. Jeg fik Mr. Awesome. Ja, du raser også alt ud samtidig. Okay, skal vi high five, og så nakke dem alle sammen hen? Sådan der. Oh. Og så kører jeg. Oh, jeg kører hele vejen, at jeg faktisk falder ud. Fuck, jeg må se mig hernede. Ja, ja. Åh, oh, du, jeg havde ingen... Jeg havde kigget over. Jeg gennemførte banen i midten. Prøv at se, hvor mange der er lige, hvad? Dør. Og så hvis jeg trykker, så... Boom! Det er et spil for... For børn, kan I godt se. Ja. Børn, der er lige så gamle som os. Det er ikke det, man skal sige. Vi er gamle børn. Er det, man siger? Er det sådan, wow. Fordi vi har den her forkærlighed for alt det her? Jeg har faktisk aldrig spillet sådan noget kontra den noget, da jeg var lige... Ja, det er det ikke. Okay, det var ikke særlig fedt, det der. Nå, jeg tror ikke det. Oh, vil du have en anden? Nej, jeg synes, det er fint nok. Ja, jeg prøver en anden. Åh, det skulle jeg ikke have gjort. Jeg fortryder med det samme. Og så har han den der Worms-agtige, sådan, ligesom rope i Worms. Det der sådan lidt... Nej! Hvorfor hoppede jeg ikke? Det går men, virkelig stærkt. Men jeg vil sige, det ham her kan bruges bedst til, helt sikkert. Wow, det bliver ødelægget eksplodere. Det er, hvis man skulle lave en speciel bane, fordi man kan vist også, når man lærer mærke til... Okay. Når man laver baner selv, så kan du godt sætte den til at starte på en speciel figur. Mm. Og der kan tænke jeg sådan, der kunne Indiana Jones være okay til sådan nogle specielle temabaner med... shit! Det er sådan noget med måske... Åh, jeg tror, vi kommer her. Med sådan noget platform-halløj, så kunne det være fedt nok. Pas på. Pas på, bum bum. Der ved det godt. Lad byden. Sæt bum bum. Sådan der. Oh. Sådan der. Okay, er det bare nødblus, han bare spammer? Oh shit, der kommer nok missiler mod os nu. High five! Nej, jeg tror, den er der. High five! Ja. Nu skal vi sætte ild til en hund. Nej, der er lige hunden. Lad os bare lige sætte ild til. All the glorious destruction. Kan vi gøre det igen lige efter? Lad os prøve det igen. Ja. Here we go. Der var jeg over tager med. Nej! Det er fedt, at kun tage en med. Ja, altså, fuck you! Det er lige meget, men det er jo den der, alt er alligevel ved at springe i luften. Altså, du kan se, at banen begynder at springe i luften lige efter. Så det er sådan lidt, det er den sidste helikopter, vi skal med.
Det er virkelig dumt, det er. Det er meget, meget dumt. Det er mega fedt. Men det er sådan... Det er dumt. Wow, shit. Wow, hvad det er dumt på en god måde. Okay, de lander i minefeltet, de der okay, dudes. Okay, men døde jeg lige der? Ja, det gjorde du også. Hvorfor? Og det gjorde jeg så jeg også. Jeg forstod ikke lige, hvorfor jeg døde. Nå, han fik lov dog til at stå ham der. Og skyde det på os. Det var weird, det der. Det var nå, lidt mærkeligt. Hvem er jeg? Ja, men vi skal bare passe på det der. Og så skal vi bare her, der skal vi bare have dem her væk. Sådan der, godt. Jeg skal have en ind. For guds skyld. Sådan der. Oh Jesus, de har... Hvad er det? Sådan noget airstrike? Ja. Oil. Kom, let's go. Okay, hvad fanden? Åh, jeg døde også lige. Jamen, jeg har dig her. Sådan der. Oh, hvad? Thank you, sir. Thank you. Nu skal vi lige passe på, fordi jeg tror, det begynder... It's raining. Prepare to chew. It's glory time. Åh, jeg døde. Hvad er der oppe i toppen? Er der ikke et checkpoint? Eller jeg ved ikke, om du kan nå at tjekke det. Og der var intet. Det er blevet sprængt. Hail to the king, baby. Lad os se. Åh, så. Nå, det er mig. Færdig nok. Det var sjovt, jeg kommer tilbage og dør. Det var meningen, så, som I tydeligvis... Jeg kan faktisk godt lide, den er pæn. Jeg kan godt lide kaos. Ja, ja, men det er også fordi, der er faktisk lidt udfordring. Det var der ikke så meget. Vi kejlede bare rundt på en dum måde. Åh, jeg hopper bare. Okay, jeg hopper. Det fungerer. Die boys. Oh shit. Die boys. Det lyder mærkeligt. Kan jeg komme forbi det der minefelt? Du kan bare holde på det. Så... Oh, hvad skete der? Døde jeg? Nej, jeg blev... Pas på den der. Det er en mine sådan. Men den er bare sådan okay til at hoppe videre efter en. Okay, fuck det. Oh, jeg tager oh shit. Oh crap. Okay, jeg tager lige hernede. Er det, hvis man står for lang tid til jeg samme sted? Jeg døde. Men du skal bare ned og redde mig, hvis det er. Jeg prøver. Thank you. Sådan der. Okay, okay. Så har vi det her. Wow. Åh, lad os bare løbe, seriøst. Jeg er gået i tryhard mode. Jeg tror, det er bare løbe. Løbe, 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 løbe. Og så fik jeg en anden en person, sådan der. Og så løber, løbe, løbe. Det er der begyndt at springe i luften nu. Okay, jeg er klar. Og det er bare hop. Hop. Hop, hop, hop. Nej, så hunden... Er det mig? Multinakket. Ja, det er dig, det er dig. Okay, jeg tror, det er checkpoint, sådan en større checkpoint. Pas på. Oh, shit. De kommer bare over det. Whoa, jeg ved ikke, hvad der foregår lige nu. Jump. Jump, kom her. Jump. Er du klar? Jump. Jeg blev ramt i luften. Vi er stadig liv. I am John Rambo, and I do not have proof of this. Det er sindssygt, det her. Så er det mig. Nej. Er du klar igen? Ja, jeg er klar, jeg er klar. Jesus. Jeg hopper bare. Jeg er død. Wow. Shit, okay. Din granater er vist udødelighed. Så hvis der... Ja, så er det. Go. Bare løb. Og vi kan godt nå at blive færdige. Ja, du. Slutningen. Ja, tænd den. Og så hop. Yeah! Ja! So long, bitches. Satan. Hvor er det sindssygt der. Boom. Jeg beder lige bare trykke, så de alle sammen ikke løber. Oh, fuck. Det er fedt. Og det er jo sindssygt, det her spil. Det er mega nice. Sådan der. Hvem er jeg? Jeg er Mr. Og jeg skal bare være noget. Er det sådan noget Walker Texas Swing? Jeg dræbte mig faktisk mig selv på samme tid, men så overlevede jeg, fordi jeg havde reddet en. Fancy, tror jeg. Hvad sker der her? Boss. Er der boss? Jeg kan godt lide, hvor godt den var gemt. Den var sådan der basen. Det var som om den bare var beskidt, men i stedet for så var sådan, tydeligvis camouflage. Åh, spammer ham med. Hallo, Mr. Big Guy. Det var min granat, tror jeg. Pas på. Ja, okay. Jeg synes altid, du får lov til at overleve. Det synes jeg også. Værsgo, så tager en anden. Ja, okay. Jeg er bare eternally Mr. Blade. Jeg står bare her og nakker ham. Okay. Okay, jeg hvad skete der? Den squishede mig, og du døde bare. Ja, døde. Jeg troede ellers lige, jeg fik ham. Ja, men jeg tror ikke. Og den står dernede. Jamen det var det, jeg fik det med? Jeg fik mega kan meget. Kan du gøre noget? Jamen jeg stod og gav den mega meget test. Kan du lige redde mig derovre? Jo, det er det, jeg lige vil gøre først. Okay, er du klar? Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi gør. Jeg tror, jeg kan ramme den. Jeg kan ramme ham her. Det var det. Nej, jo. Nå, hop. Jeg tror, det kan dræbe. Tror du ikke? Nej, det var bare det. Okay, sweet. Han er om at grave fjenden, og så dræbe ham bagefter. Jesus. For helvede. Oh, shit. Det var ikke lige. Pas på. Der er en herovre. Whoop. Jeg kan lige ikke lige komme ned. Du skulle hellere være ham her. Han skulle sådan rekrutere. Oh, shit. Kan den ramme mig? Wow. Jeg tror godt, det kunne mig, hvis jeg blev det. Ja. Vent lige. Jeg kommer lige med ninja. Nej. Yeah! Skyd mig lige. Jeg skal ikke skyde, jeg skrædder. Men nu skal vi passe på, at der ikke falder noget ned i hovedet på mig også. Yay. Indy. Det er også som om, man ikke lige hører hjemme her. Ja, lidt, ikke?
Men det er også fordi, han er bare sådan det tammeste våben. Jeg tager den får lige, du godt få. Yes, tak. Ham kan jeg godt lide. Hvad er not to like? Where do you kick ass? Wow, der blev jeg nailed. Jeg blev også, hård. Fordi jeg står og stener. Sådan der. Jeg går nok en noob lige nu. Den nå, det er mig. Ja, for en gang skyld dig. Wow. Ej, tager mig lige sammen her. Jesus. Nej, der gider jeg ikke. Nej, det er lige mig. Men jeg har reddet mig dernede. Yeah. Hvad fanden? What? Oh, save me. Oh nej. Tak, tak Jørgen. Tak. Jeg er glad for det der. Jeg skal nok få dig. Jeg skal tak. Bare herned. Jeg kan godt lide det der. Det er sådan, der er sådan lidt whims over det. Der er, ja, der er det samme randomness, som... Jeg vil gerne ned og... Du kan ikke lide whims. Are you kidding me? Og så kommer mit Super Mario shit. Men jeg tror, det kommer shit, op i tårnet, gør det ikke? Hvem er jeg? Jeg er ham, der... Jeg vidste ikke, jeg troede, jeg var dig. Modsat. Så... Når du døde, eller? Det er en anden måde at sige det på. Ja, det gør jeg. Okay, hvis du befrier mig, så jeg tror jeg, vi kan stoppe den her episode. Og så... Okay, så tager vi en ny. Vi ses til flere eksplosioner. Og husk at abonnere. Og like eller og kommentere. Skyder jeg. Og kom en hel masse kommentarer om jeres favorit actionfilm. Fordi... Jeg slapper det, Thomas her i face. Ligesom vi slapper en anden i face lige nu. Okay, vi stopper. Hej hej. Bitch slap. Yeah! Nej, hej hej.